Hvornår har du spillet guitar sidst? Bare spillet trommer. Jeg spillede guitar for 20 år siden. Det er endnu værre med top, det er endnu længere. Ja, ja, han så også rimelig nervøs ud. Han fik nærmest en adrenalinschok, dengang vi skulle øve. Han sagde, at vi måtte i fingre der, så gjorde jeg ondt af lyden hurtigt. Kan vi have lavet lydprøve? Så kan vi få det hårdt. Every time I hear you sing.